Hannes Patchwork har lige fået denne lille smarte trådsaks hjem fra Prym. Den er super smart, ergonomisk og ligger godt i hånden. Den er 12 cm lang og har en rigtig flot lilla farve. Den er perfekt at have ved siden af symaskinen eller når du rier rundt om pap, da den er nemt lige at tage med en hånd. Og ja, den får du selvfølgelig hos Hannes Patchwork.